Og det så Katrine, hun spurgte, om jeg kunne lave julegavehaul, og den kommer så her. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så det var julemusik. Okay, så først så fik jeg en kuvert med 100 kroner i. Og så by Levi, der fik jeg de her blomsterøringen. Så min veninde, der fik jeg noget slik. De er lakridshuler, lakridsaber og Malaco vingummier. Så fik jeg det her armbånd af min niece, som hun har lavet til mig. Hun er 3 år så. Så fik jeg et gavekort til Matas på 300 kroner. 350. Og med det gavekort, der fik jeg den her mascara fra Klinik. Og jeg kan lige prøve at unboxe den. Den ser egentlig bare sådan her ud, så står der Klinik her. Så fik jeg den her bog med et gavekort til mit center på 300 kroner. Det ser egentlig bare sådan her ud. Så fik jeg den her Coco Vivo. Så fik jeg den her Jellycat, som er en lille kanin. Den her plakat. Så fik jeg nogle bukser fra H&M, og de ser sådan her ud. I kan se det lidt bedre her. Det var egentlig det, guys, så bye bye.